Nu kommer slottet. Palladiums spændende farvefilm efter Ib Henrik Havlings roman I hjemmet. Det kan ikke ordnes. Der er ikke flere værdier belånende. Ikke så meget som bag på en negl. Sagfører Jessen, hvis de ikke ser den i stand til ordnet, så er det bare for anden borg. Hvad hedder man, far? Penge? Ja, så var det lige de 30.000, jeg kan være. Kan vi skaffe dem? Slottet er en spændende historie om det gamle familiegods, der er bragt på fallitens rand. Som den unge Bente Falke, der kæmper for at bevare slægtens traditioner, det er Malene Schwartz. Som godsejer Stenfeldt, Poul Reichardt. Som lillesøsteren Lone Hertz. Som den charmerende Bille, Henning Palner. Som fætter Hans, Preben Mart. Som komtesse Regitze, Mimi Heinrich. Som den gamle kammerherre, Olaf Ussing. Som den hjertevarme økonoma, Bodil Steen. Som butleren, Ole Monti. Og Karl Stegger som den hyggelige sagfører Jessen, der ikke kan stå for søde sager, og heller ikke for sin søde sekretær, Hanna Bjernhof. Jeg må da have luft. Jeg bliver rasende, når jeg tænker på den forlovelse. Jeg kunne begå mord. Jamen, vi er jo ikke forelskede hinanden. Du ikke. Jeg er. Jeg hører, du skal forloves. Ja, du er vel nok en idiot. Det er rene ord for pengene, hva'? For pengene, ja. Men så vigtig er Falkenborg ikke, du behøver blive kynisk. Hvor meget drejer det sig om? I øjeblikket kan jeg nøjes med 200.000. Men hvis jeg skal bringe Falkenborg på fod, så må jeg have 500.000. Nå, den er sladret, hva'? Bente Falke. Hvad siger du så? Og med grevekroner og hele karbonaden. Og så er denne fissefornem med pinkklub ikke mere værd end min bare. Jeg forlader ikke slottet. Hvis der ikke sker et mirakel inden næste termin, bliver resultatet tvangsauktion. Fruen Bente, de som afskyer spil, og som vel foragter mig, de kommer alligevel her for at lege tavlebord. Fordi jeg er den eneste inden for deres rækkevidde, som kan realisere deres tro på skæbnen. Nemlig redde Falkenborg. Så Lars leger tavlebord. De sætter pengene og pantebrevet. Og de? Mig selv. De spiller højt. Jeg tror på skæbnen. Frier de til mig? Hvis vi to giftede os, så bliver hun nødt til at finde sig i mig. Det ville specielt være meget hyggeligt for mig. Hun har forlovet sig. Hva? Jeg elsker dem. Slottet er en spændende film om kærlighed og skæbnen. En film, der er sat på Poul Reichardt. En film med dejlige farver og skønne billeder. Om en ung pige, der tager moderne landbrugsmetoder i brug i kampen for slægtens gamle slot. En film for hele familien. Vil du være min kone? Ja. Jessen, du er en engel. Jeg troede, du ville have mig til at passe omstillingsbordet. Der er nu ikke noget som en saute vals. En vals? Vi vil altid bo her, ikke? Selvfølgelig. Det er jo dit. Ja. Nu er det mit. Og dit. I Henrik Havlings slottet kommer her i teateret.